Hvad så YouTube? Vi laver en vlog. Ja. Vlog. Yes. Videolog. Ja. Vi har noget, vi godt vil fortælle, eller Kulan her, som vi er blevet lidt enige om. Ja, fordi jeg har tænkt at stoppe alle de videoer, vi Nej, episoder. Nej, ikke episoder. No. Hvad er det nu, det hedder? Ting vi er i gang med. Det der, alt det der med Magnus og Thijs og Lasse. Det stopper jeg. Og så starter jeg på noget nyt i stedet for. En søger, så vi alle sammen søger på. Ja. Så tager jeg med en af gangen. En ven af gangen. Og nogle gange også single player. Ja, og det er kun 3 venner. I kan måske godt være forberedt på, at der kommer lidt teknik. Ja. Teknik og almindelig teknik. Måske også noget Jogbox. Og så noget Minecraft på en ny server, vi har fundet. Ja. Men ja, klokken er 22:30, og vi blev lige enige om det, så har vi andet at sige. Ja. Det er også første vlog. Ja. Første vlog. Mit cam det er virkelig dårligt. Men jeg håber I kan se hvad vi laver. Ja, det er dårligt. Det er meget dårligt. Og vi så spiller lidt GTA. Ja, han gør. Jeg spiller lidt Minecraft og ser videoer. Det gør jeg også sådan lidt. Jeg er faktisk meget stolt over, at det er vores første vlog. Eller vlog. Men hvis vi får lagt den her ud også, som jeg så fik det der på det, som vi så er 1000% sikre på, at vi gør. Eller ikke 100%. Så gå ind og tjek Magnus og deres igen. Vi lægger et link igen. Nej, jo, det gør vi ikke. Det gør vi da. Nej, okay. Jo. Men alle dem, der subscriber os, jeg tror de subscriber på dem. Ja, men vi er nye. Men ja, vi er nye, ikke? Ja, vi er nye. Ja, vi husk like og favorit og sub og det der ting. Ja, alt det der. Han er bøsse. Men vi kan snakke. Ej, det er gas. Vi kan snakke lidt mere om det. Ja. Hvad skal vi snakke om? Et eller andet random. Ja, vi skal få os tid til at gå i 15 minutter. Eller er det ikke en lang vlog? Nej. Det bliver ikke en lang vlog. Vlog. Jeg er stolt over det, om vlog nu. Nej, jeg er bare træt. Ja, altså lidt. Cool er giv mig lige på. Eller Fanta. Fanta. Lemon. Har du ikke noget i den her? Den må jeg lige væk så. Fuck nu af, mand. Røget på mig. Vi er hjemme ved Thijs lige nu. Ja. Og hvis I synes jeg er grim, så er han grim. Så er jeg grim. Nej, det er ikke min bil! Se YouTube! Nej, vi gider ikke vise det. Det var vandfisken. Nej. Nu! Nej. Der er bare ild i din bil. Nej, det vil se den springe. Nej, det vil ej. Så sprang den. Helt sikkert. Ja, eller andet. Sådan der, det var du. Ja. Så er jeg ikke helt rød i ansigtet. Er der mere, vil jeg sige? Er vi så færdige nu? Ja. Første vlog. Skal vi ikke sige? Håber I kunne lide det. Skal vi ikke sige? Vi ses næste gang. 5 minutter mere. Eller 3, 4, 5, 2 minutter mere. Ja, 2 minutter mere. 1 minut mere. Ja, 1 minut. 3, nej. 4, 3, 2, 1. Og vi kører 1 minut tilbage i min. Ja. Okay. Fuck af. Jeg dræber min ven. Den der... Kan du huske den der film, der vi så i dag? Der var det koster. Ja, det var så fucking klart. Det var bare... Det var... Goddag. Skaf dig den, okay. Ja, jeg ved det. Det er lort. Det er 1,3 megapixel. Hvad fanden laver han? Hvad så? Hey, der er Aston Martin.
Ej, fuck lige af. Ej, jeg skal fandme. De kan ikke se mig. Jeg kan ikke se det. Ej, Ja, vi stopper bare videoen. nej. Bare 15 sekunder. Ja, jeg bare prøve at skyde mig. 10 sekunder. 9, 8, 7. Det var den første vlog, vi har lavet. Og tak, mate. Ja. Tak fordi I så med. Like, farve og stop. Ja. Vi ses. Ses YouTube. Farvel, Jeg elsker jer. Jeg elsker jer. Jeg elsker også min ven.